Jeg synes, det har været super sjovt, og ja, man lærer også med. Jeg har fået en masse træning og god undervisning ud af det, vil jeg sige. Både fysisk og teknisk. Får et helt andet synspunkt på, hvordan dit sving er, hvordan golfverden er. Jeg synes, det er sjovt at møde nye mennesker, og det er også udfordret med, hvad det er, vi laver. Ja, 100%. Ja, det kører godt. Det er fordi, jeg synes, jeg har fået noget ud af det. Jamen, jeg har det på samme måde. Helt sikkert anbefaling.